er vi tilbage. Vi fangede den et sted. Manny, vil du være så venlig? Ja. Så. Jeg laver lige et lille hus. Så jeg lige kan stå op i. Her. Der skal vi bygge den halvdel. Du kan bygge noget redstone. Det kan jeg lige hjælpe med. Jeg vil gerne lige bygge noget. Jeg kan lige hjælpe med noget redstone. En lille bitte hus. Nej, Manny, du skal ikke gøre det. Det var en grund, man er der. Du må ikke lige bygge noget hus. Du skal så redstone her, hvor det der ikke er de her repeaters. Okay, så ved jeg godt. Så skal der være redstone. Ja. Ja. Okay. Men ikke nu. Jo, nu. Bare flyt det. Hey! Er du klar? Ja. Så starter vi den. Så kan du sætte sådan en her på. Så skyder den. Nå. Så skal vi lige prøve at sætte sådan en. Så kan vi lige prøve sådan her. Malle! Så kan vi for eksempel sætte noget glas. Ja. Sejt. Sådan der. Se, hvor så flot de ser ud, mennesker. Malle, du kan begynde med dig med redstone. Vi ses.